Goddag og velkommen Hej. til Dansker Gaming. Ja. Vores første spillevideo. Og jeg, som I kan høre, fix. Og jeg, som I kan høre, Mika Hæs. Og det er dagen efter juleaften, altså den 25. Det er første første juledag. Ja, og jeg døde lige. Ja. Jeg stod lige bag dig. Spiller Team Fortress 2 på CTF Minecraft Cave, for jeg står og slår dig i hovedet med en hakke. Hey, hold dig væk. Nej. Kom her. Kom her. Ah! Oh, shit. Ham havde jeg ikke lige regnet med. Jeg tror, vi skal lade være med at stå pjat. Ja, det skal vi. Hvad så, Mathias? Der er en medic. Jamen, jeg prøvede at headshot ham. Men, Ej, jeg døde. Nå. Jeg døde. Det vil være, tror jeg. Soldier. Jeg bliver i Soldier. What? Dø. Nej. Dræber jeg rigtig mig selv. Nej. Der er lige før jeg fik ham. Godt. Åh. Jeg genstarter lige fraps. Så er vi tilbage. Jeg er på blue. Ja, det er jeg så også. Ej, hvad er det for en klam hat, du har? Festival Access Stinger, den er god. Mhm. Jeg er bare Festival op og sav. Ja. Jeg elsker at være blue. Især på CCF Minecraft Cave. Nej, jeg når ikke at slå på ham. Bagfra! Der, sniper. Snibber. Oh my god. Vi stormer. Okay, jeg havde lige et problem med fraps, så jeg lukker det lige ned. Jeg lukker de fraps ned, og så kommer jeg lige tilbage, når jeg ordner det. Sådan der. Au. Kom. Så at vi kunne køre ind. Vend lige på mig. Jeg er lige bag dig. Vi dræber ham. Nej. Du skal ikke bruge access-stinger på ham. Jamen, jeg prøver at slukke dig. Okay. Nej. Hvis jeg havde escape-planen, havde jeg overlevet. Jeg kommer og hjælper. Ja. Jeg redder dig. Nej. Det gjorde det så ikke. Snyd. Hvad kan jeg spille som? Gå pyro. Med lollipop. Lollipop. Trap. Wow. Nu prøver vi ham. Efter 800 gange. Det var så godt.
Undskyld, der er så stille, men mit fraps har det, at nogle gange, så kører jeg på rigtig høj FPS. Og så lige en gang imellem, så kører jeg mega lavt. Au. Jeg går sniper med bue. Jeg er sniper med bue. Yes. Dead. Så runder vi. Sådan der. Da. I'm going scout out. Det vil jeg også. Vent lige på mig. Jeg stormer mig altså nu. Så er vi to, og vi bruger den samme hat. Jeg dækker dig. Ja, det er så for sent. Jeg er kommet forbi heavyen. Godt. Så nu er jeg i sikkerhed. Okay, de har en sniper. Vi er en teleport over til deres base. Jeg ved det godt. Jeg fik heavy med min bold. Okay, jeg tager after lige nu. Så tager den igen. Nå, jeg tror, det bare tager en anden vej. Ja. Juppe! Jeg har lyst. Ej, power jam. Her med dig! Jeg tager ingeniøren. Ja. Jeg har deres flag. Eller du mener. Ja, flag ikke. Ja. Tingest. Dø. Nu. Farvel. For pyro. Ja. Dø. Der. Der. Jeg løber bare og tager deres intelligence. Tak. Så får jeg krit. Så er den snart taget igen. Og det gør mig... Tak. Det er dejligt. Ej, der døde jeg. Jeg er død. Jeg skal lige skrue lidt ned på min lyd. Ja. Så. Det var mig, der tog alle intelligence, undtagen den sidste. Det er Geo. Nej, vi er mod hinanden. Nej, jeg går på dit team. Sådan der. Yes, godt. Nå,
Nå, jeg døde. Jeg begik ikke selvmord. Så er Midt ikke død. Så du, hvordan jeg fik ham? Ja. Jeg er overpro til at bruge den der kæmpe kastekniv. Fordi når du har stunnet den med din bold, så one-hitter du dem. Nej, så skal den 150. Det er også one-hit. Ikke på Nej, alle. Mads, du Ikke på one-hitter alle. også en heavy. Du one-hitter også en heavy. Du one-hitter alt. Jeg prøvede at hjælpe Geo, men han døde. Så Ja. nogen noob. Jeg har hugger den lige igen. Tak. Ja, og vi skal snart til at slutte af. Ja, når den her runde slutter, så slutter vi. Ja, så vi kan lige så godt sige farvel og hej nu. Ja. Hej YouTube. Hey, farvel. I får lige lov til at se, hvad vi snakker om. Victory. Knock dem. Er vi stadig i gang? Farvel.